øjeblikket, der bliver vi alle sammen bombarderet med valgplakater på vejene og brochurer om valg og lokalpolitikere ind af brevsprækken. Alle sammen håber jo på, at vi lige præcis sætter kryds ved dem, når der nu er kommunalvalg den 19. november. Men hvad gør egentlig indtryk på os vælgere, og hvordan gør man sig bemærket, hvis det nu er allerførste gang, man stiller op? Det skal vi tale om nu. Velkommen til dig, Anton Torell Steinø, og velkommen også til dig, Kimi Rasmussen. I er begge to 18 år, og det er første gang, at I stiller op for henholdsvis SF og Venstre. Og det var så dig, der var den garvede rotte, eller rev, fik jeg vist kaldt dig. Undskyld, at du blev kaldt en masse dyrenavne. Velkommen, Per Tærsbøl. Du har været konservativ kommunalpolitiker i mere end 40 år, og så har du også været borgmester i hvad? 16 år. 16 år, ja. Det er en garvet mand, der sidder her. Anton og Kimi, hvorfor har du valgt at stille op som kommunalpolitiker nu? Jamen, jeg har sådan set valgt at stille op, fordi jeg synes, det er grundlæggende mega spændende at være med inden der, hvor vi bestemmer over vores by og vores fremtid. Jeg har også ligesom fundet ud af hen ad vejen, hvor meget der egentlig er, der sker i kommunalpolitik, fordi for 4 år siden, da jeg var helt spritny i SF Ungdom, der tænkte jeg, dem der stiller op til kommunalvalget, hvad har de gang i? Hvorfor gør de det? Det er sådan lidt kedeligt, og de har jo ikke rigtig noget at skulle have sagt. Men så er jeg sådan hen ad vejen, også specielt de sidste par år, fundet ud af, hvor meget der rent faktisk sker der. Også her i København, hvor vi har en rigtig god snak med dem, der sidder inde i borgerstationen og sådan kan mærke præcis, hvor vi laver en forskel. Jeg vil gerne sige, at jeg har interviewet mange politikere, og jeg kan allerede mærke en politikerspirit i dig, for du er svær at stoppe. Ja, undskyld. Det lyder fantastisk med engagement. Kimi, hvorfor har du valgt at stille op? Jamen, fordi at jeg har haft min kampe med Brøndby Kommune, hvor jeg stillede op, og det hele det kasser og rammer, og man tager ikke borgerne i centrum, og det synes jeg, der skal. Det vil du gerne gøre noget ved. Ja. Så må vi jo herovre høre, Per, du kan jo høre, det er 2 spirende unge. Ja, jeg kan se det. Ja. Du kan se det også, ja. Hvad skal de være særligt opmærksom på, inden at de stiller op til, eller går ind i politik? Ja, det ved jeg som egentlig ikke, fordi jeg kom jo slet ikke ind så tidligt som dem. Jeg var 32-33 år, da jeg kom ind, så det var lidt anderledes. Altså, jeg plejer gerne at sige til sådan nogle unge mennesker, sørg nu for at komme ind og stemme. Men sørg for at få jeres uddannelse først, inden I går ind i politik. Jeg synes, det værste er, hvis ikke man får en uddannelse og har været ude at have et ganske almindeligt arbejde, inden man for eksempel ender i Folketinget. En tredjedel derinde, de har jo aldrig været ude at have et arbejde, ligesom dig og mig, for eksempel. Og det synes jeg er smaskforkert. Men man kan jo vel godt arbejde ved siden af? Bestemt. Det har jeg gjort altid. Jeg har altid haft forretning ved siden af. Så. Men hvis nu man lige fokuserer på det der med overhovedet at blive valgt ind, lad os sige, altså hvad er det kræver? Skal man have et særligt sådan varemærke, eller hvordan kan man brande sig selv bedst? Det er jo svært i lokalpolitik. Man skal bare have interesse, og det er jeg ikke i tvivl om. Det har de begge to, for ellers så sad de jo ikke her. Og det skal man bare have. Så skal man skal være flittig. Man skal læse en hulens masse. Og det er træls, synes jeg, indimellem med alt det der læseri. Men det er spændende, og det er nemlig, som du selv sagde, så det spændende, det er jo det, at man kan være med til at præge det samfund, man lever i. Og det synes jeg er herligt. Jeg bliver lige nødt til at sige, for nu kigger jeg her på dine albuer. Jeg synes ikke, de ser så spidse ud, men hvor meget rundsav skal man have på albuerne for at få plads i byrådet? Det ved jeg ikke, altså nu. Nej, jeg tror egentlig ikke, man skal have så spidse albuer, men man skal have interesse for faget, om man kan sige det på den måde. Og da jeg blev valgt i sin tid, så da jeg kom ind, så sagde jeg, om jeg sidder der bare de 4 år, så går jeg ud igen. Men så blev jeg grebet af det. Jeg ved, Anton, du har faktisk et spørgsmål til Per. Ja, jeg synes, det kunne være spændende at høre, sådan, hvad de mærkeligste procedurer er i byrådet, i kommunalbestyrelsen, sådan i forhold til, hvad bliver man overrasket over, hvis man lige pludselig sidder derinde? Ja, altså det man vel nok bliver mest overrasket over, det er alt det papir, der er, og alle de love og forordninger, og alt det, der så kommer ind fra Christiansborg. Det er begrænset, hvad kommunalpolitikere selv bestemmer. Altså det er bestemt inden fra Christiansborg meget af det. Og det synes jeg er forkert, det skal jeg ikke lægge skjul på. Men du skal være flittig. Kimi, du har også et spørgsmål til Per. Bliver man taget seriøst, når man er så ung, som vi er? Jamen, det kan jeg love dig, man gør. Ingen diskussion om det. Og jeg synes, at det er udmærket, at der er en mangfoldighed med hensyn til årene. Fordi du repræsenterer noget, og jeg repræsenterer noget. Og det skulle gerne være sådan, at vi var en repræsentativ del af befolkningen. Det værste er ikke jer, fordi der kommer mange unge ind, som regel.
Nej, det er dem, der er 30-40 år. Dem er der ikke nogen af, fordi det er der, hvor de begynder at få børn, og de er travlt, og så gider de ikke det. Jeg skal lige nå at høre, fordi man kan jo sige, at gennemsnitsalderen for lokalpolitikere og byråd, den er ret høj, ikke? I hvert fald over 50 år. Det vil I gerne gøre noget ved, men er I ikke bange for at kede jer? Det er jo ikke sådan, at der måske sidder et festfyrværkeri af unge mellem 18 og 22. Tænker jeg aldrig over, at det måske kan blive meget kedeligt? Der skal gøres noget ved det. Der skal gøres noget. Altså, vi kan jo nok komme med noget energi og gøre det måske bare en lille bitte smule mere farverigt og mere festligt. Men altså, jeg regner selvfølgelig ikke med, at der derinde er fis og ballade hele tiden. Men nu kender jeg de SF'er, der allerede sidder derinde, og jeg har det rigtig godt med dem. Og det er bestemt en af de ting, der gjorde, at jeg sagde ja til at stille op. Fordi jeg ved, at jeg ikke kommer til at kede mig, fordi jeg ved, hvad det er, jeg går ind til. Jeg tror, at der er ikke nogen, der kommer til at kede sig i byrådet, hvis I bliver valgt ind. Held og lykke til jer begge to den 19. november, hvor vi jo altså skal sætte vores kryds. Tak skal I have, fordi I kom. Ja, tak.